What's up, vloggen? Hey, vloggen. Hey, vloggen. Hej, vloggen. Hey vloggen! Hej, vloggen. Nu er vi på vej til lufthavnen. Klar til lufthavnen. Markus, han er nøje. Roadtrip. Nu er vi ved unbox your phone. Roadtrip. Der kommer biler ind, taxaer ud. Og vi havnede en rundkørsel. Så bare det sygeste roadtrip. Roadtrip. Altså, jeg ved ikke, om vi skal have fået længerledning op. Det kan jeg ikke svare dig på. Men det tror jeg ikke. Nej, al elektronik skal ikke op. Nej, det er ikke rigtigt. Okay. Du skal ikke have din telefon op. Nej. Jo, telefonen skal ligge på bakken på siden af. Ja, hvis du har den i lommen. Kun hvis du har den i lommen. Nej, den skal også op. Håndbagage skal den også op. Nej. Where is the lamb sauce? Der er ikke nogen, der spørger en gang til, vel? Where is the lamb sauce? Get the hell out of my kitchen. Vi er på vej hen til flyveren i Terminal F1. Det er med EasyJet, og flyet er nummer EZY4554. Kan du gentage det? Mit navn er Jonas Kleis, og jeg skal sidde på sæde nummer 14A. Gaten lukker kl. 8:15, og vi er meget spændte. Jeg måtte ikke tage min taske med, så jeg blev nødt til at putte ned i Mathildes taske. Tak, Mathilde. Du har lige reddet på. Og så fordi mig og Tobias videre ved en riddersport, om jeg gerne måtte have den med, så måtte jeg ikke. Så nu har jeg taget en riddersport til Tobias. Skålfrit. Jeg skål til dig også. Ja. Skål. Ja. Det koster 50. Kan du så ikke bare give mig 50 til? That's fairly Yeah. So one thing that how much is it? I know. Hvad er det, du har gjort? Hun har lige købt 2 Pringles for 50 Jeg har lige sagt godmorgen. Og gå væk med det der. Skal gemme den ring. Gemme den ring. Gemme den ring. Fuck, du kom ikke gemme den ring. Tape. Jeg er rimelig tro på Ukraine. Hvordan stopper han? Stopper. Du kigger der. Men hvad er det problem? Roadtrip. Lå mig smil for fejre. Roadtrip. Roadtrip. Hej, vloggen. Okay. Jeg kommer til. Filmer du? Roadtrip. Til Tyskland. Berlin. Rutschkenske Sappens. Roadtrip. Lige nu er vi i Berlin. Hvad laver vi til det? Hvad venter vi på? Hvad venter vi på? Vi venter på, at Man laver noget Syddanmark. sig lidt med at købe nogle undergrundsbilletter. Hvad skal vi med undergrundsbilletterne, Tobias? Der skal vi tage undergrunden til Berlin. Så vi kan lave roadtrip. Og så skal vi have frokost. Hvor? Hvor skal Ej, vi det er steak ikke. Jo, der er. De skyer til. Ej, hvad vi laver? Tror du ikke, jeg ved, hvad vi laver? Nej, vi sidder i et fucking test, vi ved, du er til Berlin. Vi er fra lufthavnen. Vi er lige gået omkring 4 kilometer. Op og ned ad trapper. Jossi, hvad har du at sige? Roadtrip. I dag vil jeg gerne spille lidt racerspil. Så jeg kan også se, at jeg er jo klart den bedste i verden til at spille. Jeg ved, det er jo forkerte vej, men det er mit detalje, ikke også? Gør han det her, og så er jeg like, og så dør jeg. Tak. Det er sgu da ikke lade mig til.
Hvad så? Vi kommer til Berlinermuren. Prøv at se. Og vores hotel på samme tid. Det er faktisk ret fedt. Det er reception. Underligt. Det ligger sådan med alle de høje bygninger. Det er fucking... Hej vloggen! Hej vloggen, hvad så? Ham der ikke? Ham der her. Den fucking... Der var sådan lige for 5 minutter siden, der var sådan en rigtig dejlig måltid lige her, ikke? Emmas måltid med kylling og pomfritter og det hele, ikke? Og så kommer den der fuckboy, som vi kalder dem. Og så siger han, jeg kan ikke lide Emma. Og så gør han sådan her. Og så falder hele Emmas ret på jorden, altså. Og han gjorde det med vilje. Og hvad gjorde Emma ved det? Emma, hun var sur, og så gik hun ind til fuglene, og hun gider ikke snakke med mennesker længere. Sluppes, han griner af alt. Ja, godt sagt. Det kunne du godt bare lægge som soundtrack til Sluppes grin. Det er som next level shit. Fokusjon. Så er det modsatte vej. Nej, vi skal efter vej. Vi har lige sprøjtet på os. Vi er ligeglade. Jo, vi skal fucking... Hej, vloggen. Godt se, vi tager dem bagfra. Du har spist vi skal jo den der vej. Se, du tager jo pigerne på helvede. Prøv lige at se, om vi kan ramme pigerne. Nej, den gider vi ikke. Gangbang. Okay, ind foran. Vilas! Angreb! Okay, ingen af dem er sejlet. Jeg er kommet til styr, jeg kører. Hey! Nej, vi skal jo køre den der vej. Nej. Så laver vi en landing. Så fik vi også afstand til det. Ja, okay. Men så ikke kun J, det er 80. Erland! Prøv lige at røre vandet, så du støder. For I støder, når I rører vandet. Nej! Hvorfor gør jeg det? Jeg rører vandet. Åh, nej! Åh, my God! Panik! I aner ikke, hvor hårdt det her er. Skal vi fyre? Lego? Ja. Ikke kommer jeg der. Nej, vi er væk to fra. Du skal også have. Ja, okay. Grib krone, 2K17. Den faldt i, vi var igennem det, og så faldt ned af Jonas. Jonas, hvad er det helt præcis, der er sket? Hvad er der sket? Min elskede burgerkøkkenkrone. Faldt i vandet. Først sad den fast i træet, på grund af vi sejlede igennem et træ og så op. Og så ville jeg have fat. Og det eneste jeg kunne fat i var det her. Flere så var resten i vandet. Du har da et minde fra den. Det vil altid være mit hjertebøg. Tobias, kør for Jeg ved ikke, om jeg rammer jorden, men...
Hvad siger frejsesuren? Det var vildt, det var helt... Fortæl noget, Jonas. Jeg så med den knæne mor, som er nødt til over, at hendes russiske barn er død. Det var ekstremt trist, på grund af, at der er mange russiske børn og soldater, der er døde her. I se, der er en anden skulptur lavet af russerne, på grund af tilbage i 1945, så havde de mistet så mange Oscar, at de var rigtig kede af det. Og derfor har de sådan en typisk Oscar-position med Oscar, ikke? Det er meget russisk. Så går vi videre her, og så ser vi derovre. Jeg kan ikke helt se, hvad det er. Vi er meget seriøse. Okay, det her faktisk lige alvorligt. Det er en russisk person, ikke? Han ligner lidt Caesar herfra, men han er vist russisk. Og han står på et ødelagt, hold nu fast, et ødelagt hagekryds. Jeg kan ikke helt se, hvordan det kan være et hagekryds. Men kan du se derovre, der er et hammer og sejl derovre. Jamen, det er russisk. Faktisk er det Sovjetunionen, ikke? Som mistede så mange Oscar, for eksempel. Men vi kalder det Rusland på dansk, fordi vi er danske, ikke? Så kan du se... What? Vi står her igen, og den russiske knælende mor er i baggrunden. Du kan se, der er en knælende soldat der overlevede, og en knælende soldat der overlevede. Så kom med. Come on in. Herovre, der har vi den her tekst. Som den står godt nok på russisk. Så jeg tænker, du vil oversætte den, Jonas. Men nu at jeg kan russisk. Så det er jeg glad for. Ja, kom i gang. Her hviler de fortabte Oscar, som vi mistede under den store krig. For vi kalder 2. verdenskrig den store krig, for vi tænkte nemlig, at vi havde vundet. Det er jo rimelig utroligt på grund af i russisk. Her er der foredrag om, hvordan man læser russisk. På grund af russere, de har få ord til at beskrive mange danske ord. Altså, hvis for eksempel sykker, det kan betyde sådan 42 milliarder forskellige danske ord, så man kan læse egentlig nogenlunde, som man vil. Der ser du en russisk sejrsherre, som står oven på et ødelagt hagekors, på grund af, at han har vundet. Det er rimelig rørende, ikke? Ja. Jeg føler mig rørt. Du føler dig rørt lige nu. For Freja, hun har lige givet mig sin krone, på grund af, jeg mistede min krone, som hed Kroni. Det var meget dramatisk for ham. Jeg mistede hende under det store slag på vandet. Ja. Og jeg har kun en anden tilbage, men heldigvis har jeg fået en af Krones søster, så jeg kan fejre det her. Så, hvad hedder Krones søster så? Krone. Jakob Patrol. Nå, undskyld. Det er vildt. Det er simpelthen vildt. Hvad er der sket? Jonas, han har lige båret den der soldat. Jeg har lige båret ham helt alene. Ja, han var ham selv deroppe. Det er Oscar. Vi savner Oscar efter krigen, fordi russerne mistede så mange Oscar, og vi er rigtig nødt til over det. Ja. Jeg er faktisk trist. Jeg er trist. Hey Jonas. Har du nogensinde set Leila chokoladefabrikken? Jeg har faktisk aldrig set Leila chokoladefabrikken. Nå, okay, Christoffer han er med i den. Hvad spiller Christoffer med i den? Ja, han spiller Katika Karina. Ja. Han tager hendes riddersport. Mener du det? Ja, det er totalt spændende, ikke? Er det rigtigt, det jeg har hørt med Leila og chokoladefabrikken? At det var Leilas første sådan ordentlige job, Ja. og hun sparede op, så hun kunne tage til USA? Jo, det er rigtigt nok. Det var lige efter 10. klasse, det er rigtigt? Jo, Jeg tror, jeg har set traileren for det. Jo, altså det er virkelig god film. Er det det? Jeg forstår ikke, hvorfor den ikke har vundet en Oscar. Var der ikke noget med, den blev nomineret for en Oscar? Jo, og så vandt den ikke. Hvor mange Oscar måske? Kun én? Ja, kun én, men så vandt Leonardo DiCaprio i stedet. Ej, det er så nedtur, at han bare skal vinde. Altså, det første år, ja. Det er så... Altså, Jeg synes, var det Leila, der var nomineret for det? ja, Eller Christoffer? det var dem begge to. Ja, det var dem begge to. Vi snakker om Leila og chokoladefabrikken. Har du set den? Ja, Christoffer er jo med. Har du set den? Jeg har ikke set den. Jeg har set den. Nå, Den er virkelig god. Ja. Altså, det er min yndlingsfilm. Jeg skal hjem og se den. Har du den på... Er den på Netflix? Nej, men jeg har den på DVD, så jeg kan låne den til dig. Så ser du den grønne min færdig, og så ser jeg Leila og chokoladefabrikken færdig. Aftale. Roadtrip! Jeg var inde på det her toilet, ikke? Og det er det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Det kan godt være, at man betalte 1 euro, ikke? Men der var rent toiletter, ikke? Og da jeg så skulle vaske hænder, så tog jeg hånden ind foran en automat. Og så først kom der sæbevand ud, og så bagefter kom der normalt vand ud, og så ud fra maskinen kom der også noget papir ud. Og så var der endda også gratis vand. Det var en all-in-one. Og vi ser meget på det. Det er gratis vand til at fylde sin vandluk. Haha, der er nogen, der har skrevet pussy med en omvendt P. Hej,
Jeg rapporterer fra kaossituationen i Berlin. Der er skabt enormt stort kaos, fordi Emma og Omar, vi mangler Emma og Omar. Jeg ved ikke, om vi mangler Møller. Nej, vi mangler bare Emma og Omar. De er forsvundet. Vi var lige i supermarkedet. Min gæstevært med, hvad siger vi? Vi siger, at vi mangler Emma og Omar. Vi var lige i supermarkedet, og så glemte vi dem, da vi gik. Det er noget lort. Og det er noget tid siden, vi gik på supermarkedet. Ja. Er der mere at melde? Vi har lige set East Side Gallery. Det var rimelig sejt. Hvad er East Side Vi er færdige, der sad noget af den, siger Nicoline i Mørsang. Hvad er East Side Gallery, Jonas? Det er en masse side dudes, som har besluttet sig for at male på muren. Men det er det, Masser af sager, ikke? men det er de får lov til. Hvad? Det er de får lov til. De har fået lov til det. Hvor er det så vildt ud? Det ser meget sejt ud noget af det. Altså noget af det ligner noget, jeg kunne share med nogen. Men hvad hedder det? Lige nu så, du kan se, Leila, hun er helt unik. Nej, jeg er frustreret. Men Maria, hun er bare høj. Kom med her. Kan vi have en kommentar fra Leila? Ja, der står jo faktisk i Berlinerturens første store Det er roadtrip. Det kan udvikle sig alvorligt. Det kan. Det var en kommentar fra ekspert Leila Andersen. Og vi går videre til vores førstehåndsvidne, Christoffer Bender. Og du så jo Emma og Omar tidligere i dag, ikke sandt? Jo. Og hvad skete der? Hvad skete der for dem? Jamen, altså, jeg ved ikke, hvad skete. De begyndte bare at blive fuldkommen mærkelige i hovedet, og det begyndte at angribe og slå på hinanden og alt muligt. Fuck. Og nu mangler vi dem. Nu mangler vi dem jo. Kan du se det? Kan du finde Emma og Omar på nogle steder? For de er stadig. Hey, vi tager første hold. Det her er sofa. Redningsholdet. De har ikke tid til interviews, men jeg kan sige til dem, at de skal hen efter Emma og Omar i supermarkedet. Og Emma og Omar, rapport slut. Vi er lige vendt tilbage til Oslo efter en dramatisk tur fra det fjerne Berlin. Vi har fået masser af kultur. Vi er ikke vendt tilbage, vi er bare på hotellet. Vi er bare på hotellet, tror jeg det er. Ja. Jeg er ligesom en sko af. Tobias ligger herovre og chiller. Marcus er derovre og chiller. Jonas sidder med kameraet. Og så sidder deroppe og chiller. Det der egentlig sker, det er, at vi... det der sker, det er, at vi skal være senest her. Jeg ved faktisk ikke hvor, klokken 9. Og inden der har vi fået udleveret nogle euros. 10 euros per mand, så skal vi så dele det. Vi har så fået en 20-seddel. Men det er til 2 mand, og dem skal vi så dele. Og finde noget lækker frod, vi kan frode. Og egentlig bare have a great time before we are going to bed. Og jo, Tobias, hvor fanden det er du egentlig oppe i mit shit? Hvorfor er det ikke din seng? Ja, hvorfor er du min seng? I underbukser. Er det prøver du at lægge op til noget, var? Jeg lægger så meget op til noget. Han vil gerne have, at du kommer op i Jamen, jeg tror, han lægger op til noget. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal reagere på det, faktisk. Og all in all, it was just a brick in the wall. Nej, det har egentlig været en fin dag. Vi var ude at se det der store østtyske, sovjetiske monument for de døde dudes under krigen fra Dudes! De døde dudes, de sendte dudes. That's pretty spicy beef right there. Vi skal lige huske at have nogle videoer, så vi skriver. Ja, det er meget vildt. Vi laver bare en compilation. Hver gang der kommer et klip, så går lige en grin og Sofus. Nå, men vi var til det her, det var faktisk, det var grande. Det var pænt fucking magisk. Det var pænt fucking Det var rimelig godt, hvis jeg sagde sådan, that's a pretty spicy beef, og så griner. Nu vil det være fucking godt. Ja, vi var til det her monument. Vi har taget en masse spike-spidler fra det. Og det er glad. Ellers så var vi forbi. Hvad var det? Hvor var vi hen før? Jo, så tog vi... ja, der var vi til centeret, hvor vi shoppede lidt. Jeg kan ikke finde noget, vi shoppede. Vi shoppede i hvert fald. Hvad hedder det fedt? Shoppede mad. Ja, shoppede mad. Vi shoppede noget. Var der nogen, der blev væk, for eksempel? Meget tænkt eksempel. Meget ledende spørgsmål måske.
Jo, vi gik jo så tilbage op ad det der Eastside Gallery. Jeg tror nu kæft. Muren. Det må gerne være en lille timelapse. Ja. Ellers så... Jeg så egentlig bare gået op ad dernede, vi chillede, vi havde det fedt. Hyggesnakket. Så kom vi derop til, der burde gerne være også nogle spice-billeder derfra. Så kom vi op der chillede vi lidt. Vurderede situationen, lige sagde, hvad fuck skal det her? Og så fandt vi så ud af, Emma og Omar, de var væk. Så ved jeg sgu ikke lige, hvad der skete. Så er der nogen, der ringede til Omar, og så er der nogen, der ringede til Emma, eller sådan noget. Det er sgu. Og der var nogen ude af hente. Ja, og så fandt vi så ud af, at de var over ved centret. Og derefter fandt vi så ud af, at der var... Hvad... Ja, så er det bare lidt... Det er kraftedeme noget spice humor, det der. Jeg tænkte på, at nu skal man ned og have noget mad. Nej, hvad er klokken? Det vil sådan f***ing. Vi spiller! Yes, okay, you can fuck off. Fuck off! Weber og Oscar Philip og Pepper og Diana. Hej så! Vi kan tage! Hvorfor må jeg? Nej, det er en sex-tape. Ja, det er en sex-tape. Det er derfor, han bare er i underbukser. Har man lavet en roleplay? Jeg kommer lige ind, okay? Hej så! Hej. Det ser rigtig hyggeligt ud, kommer. Det er fucking hyggeligt. Okay, der bryder med at vores. Hej. Vi har mere pladser. Det var fordi, vi har mere pladser. Ja, det er sådan ikke unfair. Nico kommer lige om lidt. Hvad fanden hun? Jamen, hun kommer. Hun vil, ja. Er det sådan, at vi skal holde en fange eller sådan noget? Vi skal kidnappe hende. Brutalt og voldsomt. Hvad med Nico? Hallo. Og hun har tøfler på! Strømper. Du skal ikke have strømper i dine tøfler. Hey. Og så går vi. Lige nu der spiser vi burger. Vores lille gruppe. Holdet. Koderen, tror jeg. I har ikke begyndt. Gange det. Jeg har fået en top og en top. Dejligt. Den har fået gode anmeldelser, den her restaurant. Hvis det er vi, Jonas. Jeg smager bacon. Okay. Altså, den var lækker. Den var sgu god. Det kan vi godt få derhjemme. Den burger kan vi godt få derhjemme. 590. Det er en god klasse. Og for en normal skala fra 1 til 10 er det en god 5'er. Hvad med at skrue op på lydstyrken? Ej, jeg vil faktisk ikke. Jeg har så Så sidste bud. 8,5 fra en skala fra 1 til 10. Fra en skala fra 1 til 10. Det var roadtrip! Jonas, skal I kommentere? Hey! Der har vi Hey, det er Sofus'. Lad være med at pisse det der. Jeg skal lige her. Det er, at alle pigerne i form af Maria, Frida, Nicoline, Kasper, Sofie, Signe, Freja, Sofie og Louise og jeg, Jonas, Chris og Møller lige før er samlet i et rum, vores rum. Og den ene sker her, det er, at Kasper sidder med nogle kontanter, Marie hun sidder med sin telefon, Sofie sidder og nyder sig selv. Det skulle ikke mindes på en klar måde overhovedet. Det er solhus, og jeg tror, du skal med dem. Der er ret mange. Ja, det er derfor, du ikke skal med dem, man ikke. Hvis den lander på plads, så skal hun ikke... Ja, og Nicoline, hun er klar med at forklare, hvordan man spiller piller. Det kan vi faktisk godt lave. Det kan vi godt lave. Og Freja kigger meget undrende på mig. Hvem vil starte? Undskyld, undskyld. Og Louise kigger igen undrende. Ja, nu kigger hun undrende på mig. Vi de undrende kigger. Ja, ja. Bare hvor du har svaret højt. Så må du stoppe den her. Og du svarer. Stjerner på himlen blå. Jeg er god til at synge. Kan I sove godt, drenge? Jo. Og godnat. Vi gider ikke høre klage over jer i morgen. Vi vil prøve vores bedste. Jeg ved det godt. Hey, Sus. Ja? Vil du gerne ud? Jeg vil gerne gøre min Jonas her. Slipper vi lige der. Jeg skal bare have noget til.
Jesus. Hey, vloggen. Vi er lige stået op her i hytten. Og til trods for, at min telefon gik død, hvor vores alarm var, så kom jeg alligevel op i en fornuftig tid faktisk. Og jeg er lige været ude i bad. Det var lækkert. Lidt mærkeligt det der temperaturstyring, men det var sjovt. Og det var egentlig dejligt, det var meget forfriskende. Nu håber jeg, det er et dejligt sommertid. Lige nu er Tobias, den flinke mand, nu plejer jeg at sidde der og stene og koge og så. Han har gået i bad, han er kommet ud i hytten. Og ja, hvad fanden ved hvad han laver derude. Han er død. Markus ligger stadig dernede and having a great time. Og så har vi sovestalat derovre og koge lidt. Og så har vi dejlig Daddy Jonas, der sidder og tager en lille video. Det er så til at opdele nu. Det var hvad klokken? Det var lige noget at opdele på. Klokken er 07:23 eller 23 over 7. Så det er tirsdag. Og det er tirsdag, først da. Du skal lave sådan en skam. Har du set skam? Ja, du har set skam. Så skal jeg lave den der hvor der står på skærmen. Ja, der står på skærmen. Nej. Jo. Men det er status. Vi skal, så regner vi hopper ned i tøj. Nogen. Og vi skal gå ned og have noget morgenmad. Og vågne lidt op. Jeg skal have noget kaffe. Jeg tror ikke, at vi kunne måtte gøre det. Du vil prøve at spille udenfor. Så det var blåere hver der. Oh my god. Det er det i solstilling. Vejret er sgu ikke pænt vildt i dag. Det vil blive pænt kogende. Men det ser frem til. Kan jeg også se? Hvordan vil du vurdere morgenmaden? Jeg er bedre, end da vi var i Østrig på skitur. Det er bedre der. Var det bedre der, eller er det bedre her? Ja, det er bedre her. Det har heller ikke andet end papboller. Nej. Østrig, der er det 99% papboller. Her er det sådan. Her er det måske 40. 40%. Det er okay. Og man kan tage frugt, man kan tage kaffe, man kan tage juice. Okay. Lunken dog. Og, Men de er ikke rigtig Nutella. De har gjort sådan nogle pivar af Nutella. det smager altså okay. Jeg synes hver marmelade til gengæld godt. Og så Du har ikke smagt den der. det her kan smage lidt okay. Og så sidder vi egentlig bare her og nyder os selv og hinanden. Vi venter på, at vi skal ud på eventyr. Vi venter spændt, og vi ser frem til en vild dag. Ja. Vi alle sammen, hej vloggen. Hej vloggen! Hej, vi er på Olympiastadion. Oh my god, det er Olympiastadion. Olympiastadion! Hej mor! Hej mor! Ja. Er der hjemme? Eller? Husk at like, subscribe for nye videoer. Yes. Omar, hvad laver vi her? 3.000 likes, så kommer en ny episode. Ja, hvad skal vi her? Vi skal bade. Hej! Må jeg close op? Bade og så få rundvisning og sådan noget. Ja, hej. Jeg skal jo bare ind og vinker. Hej. Hey piger. Hvad har I gang i lige nu? Vi er i gang med at få armbånd på til... Det er nogle gange sådan rigtig... Det var så meget Hvad skal vi her? Vi skal ud og svømme. Vi skal bade. Fra 1936 af Hitler. Fedt. Er det Hitler? Fik jeg at vide af JC. Okay. Ja, så er vi tilbage igen. Vloggen.
Vloggen, hvad så? Roadtrip! Der er Bjørne. Jeg skal lige... Nogle Bjørne. Hvad sker der? Rigtig meget. Vi skal til at rundvise os. Vi skal rundvise på Olympisk Stadion. Har de set Olympisk Stadion? Har Maria noget at sige? Det er herreflot herude. Nej, det ligger ved Franzøsisk Strasse lige ved. Og jeg skal bare lige ind i det der fælde, der Ja. Men jeg tænker, det vi gør, når vi kommer til Ritterskov, det er, at vi kan give dem en halv Update. Vi skal ind til en kirke nu. Og selvfølgelig skal vi fyre nogle Jakob Ditzel memes af der, som for eksempel, fuck dig, det er ikke en kirke det her. Og sådan noget. Og det bliver bare pissehyggeligt, så vi ses bare efter. Og så skal vi til Riddersport der, ikke også? Og så skal vi så bare huske at tage chokoladen med på hjem. Super. Fuck dig, det er ikke en kirke, det her. Jeg har været her tid, og jeg ligger lige der. Oh my god. Sover du, JC? Jeg tror, han sover, men han bevæger munden, og han begynder langsomt at smile. Smil, JC. Smil. Okay, han sover ikke, det var bare men i hvert fald så har vi fået mad. Roadtrip. Hey, Blokken. Blokken. Ja, vi er nu i Rittersport, shoppen, og hvor du kan lave din egen Rittersport. Grunden til, at vi er her, er, ja, folk vil gerne have chokolade. Jonas vil have chokolade. Jeg vil ikke have chokolade. Møller vil have chokolade. Møller vil meget gerne have chokolade. Eller is. Eller cola. Møller vil også gerne have is og cola. Hey Møller, hvad synes du om oplevelsen? Ja, det er sport. Hvad så YouTube? Capflip her. Capflip. Hey, vi har sådan en citronvaffel Riddersport her, og vi vil lave en citronvaffel review med de her 3 forsøgskaniner og mig. Og sofasbræk 3 stykker af, 4 stykker af. Ja, det er du rigtig god til. Bræk 4 stykker af. Ja, det var rigtig godt. Du går snart, og så brækker du det hele af, ikke? Og så tager du en stikker ud. Og så tager du den en. Ja, mange tak. Og så tager du den anden. Ja. Det smager meget citron. Og vaffel. Og vaffel. Det er faktisk virkelig godt, hvis det ikke havde været vildt chokolade. Ja. Det er faktisk virkelig god. Hvis vi giver den 1 ud af 10 stjerner, hvor meget får den så? 22. 22. Det er en god stekser. Jeg vil give den en 0,2. Ja. Jeg giver det stadig 22. Jamen, det var det. Citronvaffel, skal den købes? Burde man købe citronvaffel? Ja, det tænker jeg også. Det er en timelapse. Jo, men det der sker lige nu, det er, at vi er strandet i Berlin Mall. Nej, Mall of Berlin. Så... Ja, vi er i Berlin Center, Berlin Mall. Og det er ret hygge. Står ude foran sådan en gammeldags laserhul. Er det smukt? Ja. Ja. Det virker bare jeg ikke noget. Ja. Det vil jeg sige. Ja. Lige nu, der står vi og venter på 2 af dine klassekammerater, der synes, det var vigtigt at købe tøj, end at følge Karimers plan. Det er altid der. Ej, hvor er det sjovt, så er det sådan gennem indgrebet. Ja. Det der sker, det er, at vi er på restauranten Vapiano. En meget hyggelig restaurant, italiensk inspireret. Jeg har bestilt pizza ligesom nogle af mine medmennesker. Så kommer der en sjovt menneske, der prøver at rappe. Vi har fået nogle numre, og den biber lige om lidt. Jeg begynder. Jeg er meget hurtigt til at drikke sodavand. Du kan se, Jonas han er der. Ja, her.
Ja, vi venter egentlig bare. Det er meget hyggeligt. Vi chiller bare. Og når jeg lige var nede og bestille vores mad. Mars fandt det meget forvirrende. Jeg fandt det meget nemt. Simpelt og sjovt. Nå, det er road trip. Og vi sidder egentlig bare og venter på vores mad nu og hygge snakker lidt. Hashtag road trip. Hvad så, Jossi? Nå, Jossi, hvad... Og hvad så, Jossi? Hvad spiser vi så lige her? Du skal ikke holde den inde. Bare tryk. Nå, Jossi, hvad spiser vi så her? Det spiser det er en grælto. Det er sådan en pizza der. Den er lidt stærk. Den smager meget godt. Den Oscar har også fået den. Han sidder og piver derovre. Græder næsten, tror jeg. Hulker faktisk. Hvor er den? Dernede. Kælder ned bedst lidt. Frida! Ja. Oscar! Oscar! Ja, det er ham der sidder og piver. Man kan faktisk se tårne. Ja, det kan jeg faktisk, Oscar. Ja. Ja. Så lige ind i også i sansigt. Ja, det er der, hvor skal han sove sammen med den anden. Og det kan kramme ham. Ja, det er rigtig fyldt. Hvor mange stjerner vil du have 5 år siden? 105, er det ikke noget 1 ud af 10? 10. Jo, så vil jeg sige, det er en slid 6'er. En slid 6'er? En slid 6'er. Tak. Sygt nok. Det er okay. Ja, jeg er godt i det. Vil hvad har du fået at spise? Hvad har jeg fået at spise? Jeg har fået sådan noget der, det er risotto, ikke? Bare, ja, det var vildt. Al dente? Nej, det er sådan noget, når dejen er færdig. Ja. Og så har jeg fået sådan noget dessert, ikke? Det var, ja. Hvad var desserten? Det var sådan noget creme, som jeg ikke husker, hvad hedder, lejlighed, hvad det hedder, ikke? Og så sådan noget jordbær i. Det smagte sådan noget. Men har du så ikke gået mega meget over beløb? Hvad? Du har også købt 1 euro, tag det rulle, 1 euro. Og det har du så købt til dem? Ja. Til såserne? Ja, til det der, til kassereren derovre. Ja, kassereren. Ja, vi skal lige have et update. Hvad synes Leila om maden? Fantastisk. Hvad har du fået? Jeg har fået risotto med rejer. Jeg har spist alle rejer. En skala fra 1 til gourmet. Hvor godt er det der så? Er det en Gordon Ramsay, Claus Meyer? Hvor ligger det? Så det er nok lige under, men en ægte italiener vil jeg nok kalde det. En enkelt italiener. Hvad siger Grimer til aftens måltid? Jeg har aldrig fået risotto før, men jeg synes, det var fint. Du er udmærket. Hvad fik du egentlig? Risotto med hvad? Jeg fik risotto med kylling og champignoner. Og på en skala fra 1 til gourmet, hvor meget er det så? Ja. En halv. Kan jeg ikke være ikke imponeret? Ikke, jo, det er okay. Det er okay. Og vi har en ting at sige, det er road trip. Jonas, kan du give os dit review på din pizza, du lige har fået? Efter meget... Det tog mig 40 minutter at få. Ja. Er det værd? Der var en taber i baren. Kan du definere taberen? Mandelvæm. Helikopter, eller? Okay, så er det værd. Har det noget med sagen at gøre? Ja. Det er alt med sagen. Det er om tysken har. For ikke at bruge... Godt sagt, Jonas. Men hvordan smager pizzaen? Er den spicy? Er den crisp? Er den sød? Den er spicy og lidt crisp. Ikke så lidt crisp. Salami er spicy, som det står. Ja. Der har det rigtigt. Okay, godt så. Har du andet at tilføje til retten? Hvor mange stjerner får den? Den får 4. Nej. Det der er sket, det er, at jeg var nummer 3 i køen til at bestille pizza. Og der er lige gået en time, og de første drenge, de fik deres efter 20 minutter. Og Sofus var blandt dem, og han var den aller sidste, der bestilte. Og jeg synes, det er en rigtig dårlig service. Den på en ny side, ikke? Så var det på en side. Det er meget. Og der er vand i min pizza, det er fucking dejligt, hvis jeg ikke nu ikke er med at drikke eller sådan. Ja, hvis han vil have noget at drikke, ikke? Men de smager sgu okay. Der er ikke bacon på. Jeg vil lige sige, at det skrækker. Det er faktisk bare Der mangler bacon. Det er faktisk bare en pizza. Hvordan
hvordan føles det at få sin mad en time for sent? Jeg vil gerne lige sige disclaimer. Alt det der vand, jeg tror der er vand, det er bare olie. Og det der ost, det er faktisk ost. Og det der dej, det er faktisk dej. Og det der, det er faktisk en fække. Vi har et update. Vi skal duske mand. The hype is real. Det bliver vildt. Vi skal duske mand. Vi går direkte efter her i hentai-afdelingen. Det er planen. Vi går efter hentai. Hentai. Du kan se, jeg ved ikke om man kan se det deroppe, men man kan se sådan Dusman. D-U-S-S-M-A. Det er rent faktisk. S5 nach Spandau über Friedrichstraße, Berlin Hauptbahnhof. Road trip. Sætter pris på det. Jeg elsker dig. Road trip. Filmer vi? Ja. Jeg elsker det der. Vi går vej over til en tysk skoleklasse. Og så er vi ude på hovedbanegården. Prøv at se, der er middagsbord. Herovre, ja. Og så vi sidder i toget. Det er hyggeligt. Der er gammel mand, der er gaber og sådan. Det er super fedt. Og så skal vi over til en tysk. Hvorfor? Okay. Fordi sådan gør de herovre i det her land. Hvis der er en tysk, det er noget, de bare gør. Det gør det i eller andet. Og jeg har ikke forstået det nu. Så det bliver hyggeligt. Og så skal Omar lige, og så skal jeg også lige finde noget, fordi Omar ikke har sin teknologi. Ja, det bliver lidt problem. Hvornår må Omar løbe tør for cola? Ja, det er også godt. Man har drukket 5-6 liter, tror jeg, deroppe på nu. Og jeg sidder med i hånden endnu. Jeg kan lige filme, at han har ikke i hånden nu. Omar you're gonna be so fat. Men hvad skal vi så sige? Road trip. Road trip. Hashtag road trip. Hashtag vloggen. Markus, hvorhen er vi? Hvad laver vi? Hvordan gik det? Vi er på en tysk skole. Jonas var ikke så glad for sin makker. Jeg vil se, jeg var i München. Vi er lige blevet færdige med dem. Vi har været her siden klokken 10. Nu er den 1. Klokken! Gå væk! Og så skal vi til at spise frokost nu. Og så skal vi ud på stranden. Men Jose, hvor er du glad for din makker? Han ignorerer mig. Sofie, hvor er du glad for din makker? Ja, hun er mega sød. Jeg er ikke glad for min makker. Jeg har fået smørhår. Fik du smørhår? Jeg fik smørhår. Han er dum. Hvad med dig, Jonas? Var du glad? Jeg fik en nogenlunde ven. Men hende jeg kom sammen med, hun var bare sådan, Seriøst, ikke? Hvem var det? Jeg kom sammen med hende der Sara. Hende var sådan på mit bord. Ja. Jeg synes, det var hyggeligt. Hvad? Det skal rigtig være. Jeg fandt ud af, at der er kun 3 af dem her, der gik i klassen, der var hele tyskere. Vi fik et billede af alle andre. Jeg var et af vildt med min makker. Han er lige så meget virtuel. Road trip! Ja, det var meget fedt. Jeg gav min makker den der gave, ikke? Og han sagde ikke engang hej. Han tog en bare gave, og så begyndte at æde af den. Min gad ikke at åbne min gave. Så 2! Eller mig, så skal begge to noget. Min var fucking genert. Ja, han sagde ikke et ord til mig. Min var så ikke genert. Han sagde ikke engang til mig. Nej, Villa Stine var ikke genert. Det er fordi, hun... Henter din kæft. Hvordan var din? Jeg vil gerne have shorts på nu. Har I shorts på? Ja. Hej, velkommen til Omars Hjørne. Kan jeg sådan sende et brev til mig, hvis det skal være? Ja. Ja, du er klam og lidt homo. XOXO Paul. Fuck Paul. Har du ikke set det? Har du en quick pick? Jeg kan lige finde en til dig. Ja. Jeg har en brev til dig. Når du det? Ja. Man kan lige læse det. Ja. Kære Jonas, du er klam og lidt homo. Kyskram, Paul. Det var sgu da ikke vel, Paul. Ja. Fuck, hvor nedtur. Nå, vi ser det her hver lørdag, og hvis vi sender en brev, så gør jeg det bare. Ja. Så subscribe og like, og subscribe igen, og kommentere og sådan noget. Og bare like hele tiden. Og så siger jeg venner, så de også kan like.
Hej. Det var ret fedt. I don't wanna live anymore. Det er sådan... Hey, vi tænkte, vi skulle være helt nøgne. Hvad så? Vi er i, jeg ved faktisk ikke, hvad parken hedder, men vi er lige ude at bade, som du nok kan se. Jeg ved ikke, om lige vil lave en spejder omkring. Vi er ude at bade, vi er sådan altså lidt både. Jævnt både alle sammen. Nogle der sidder og spiller kort. Der er nogen, der bare sidder og chiller. Der er nogen, der sidder og nakker noget sol. Vi står her og laver en vlog. I dag har vi ude at se... vi er ude sammen med vores tyske skole. Det var jævnt okay og jævnt ikke okay. Der er nogen, der havde det okay fedt, nogen, der havde så lidt træls, tror jeg. Men alt i alt så var det en okay jævn oplevelse. Jeg har også kysset med en tysk dame. Ja, det gør jeg faktisk. Hun er Kunilla. Ja, hun er 70 år gammel. Jeg købte hende. Nej. Møller! Det der, at man kan købe is deroppe. Vi er ikke helt bekendt is. Vi ved faktisk ikke engang, hvad vi skal efter det her. Så det er sådan lidt nøj. Vi ved ikke, hvad vi vil. Eller hvad vi skal, faktisk. Så egentlig venter vi bare lige nu. Det er... hvad skal lige nu? Roadtrip! Det der sker lige nu, det er, at pigerne, tøserne, vores lille gruppe her, de har været inde og shoppe i Primark, godt sagt Sofie. Og det gad vi mænd ikke finde os i, eller vi fandt os faktisk i det. Nu vil jeg gerne snakke om. Jonas og jeg, vi satte os så uden foran, så tænkte vi, okay, pigerne de er mange år om at shoppe, så vi gik over i Saturn for at kigge på noget shop. Halløj, jeg ved ikke helt hvordan. Men derefter så gik vi så tilbage, og så vi, at de var kommet endnu. Så satte vi os lidt ned, tænkte, fedt nok. Gik over til verdensuret, så at klokken var 5. Det var en trold. Skive tilbage, så fandt vi de 2 smæk og lækre tøser her. Ja, kontekst. Og det der så sker er, at lige nu, der kan vi ikke finde Frida, Maria, Vejle, Freja. Ja, det kan vi finde lige nu. Men vi sidder og venter på dem. Det er sådan, det sker lige nu. Road trip. Road trip. Hvad gør man så? Så det var road trip. Har vi mere at sige? Har I fortalt, vi er ude på skolen? Ja, vi er ude på skolen. Vi er i Berlin lige nu, hvis vi skulle være i tvivl. Fuck, er vi i Berlin? Ja, så jeg altid der I Love Berlin trøjer, så tænkte jeg, hvad fuck? Vi skulle ikke Amsterdam, vi skulle lade mig Berlin det her. Og så så tv-tårnet, og de bare, oh my god! Prøv at filme op på tv-tårnet. Vidste I godt, den drejer rundt? Det drejer rigtigt. Vidste I godt, den drejer rundt? Nej. Vi har fået streng rundt på hold kæft. Update. Se, du har set over det verdensuret. Det fortæller, hvad klokken er. Det er jo bare forkert. Og jeg kan se sporvognene. Kæft, du er dyr. Hvis du våger på net, så er netjagt. Har du så også net? Det ligner da sådan, det koster sådan 1000 kroner eller et eller andet. Sådan 10 euro eller sådan noget. Ja, 70. Jeg til mænd. Kærlighed. Road trip. Skid på road trip. Hvad sker der? Road trip lige nu. Laver vi andet end road trip? Nej. Hvad sker der, Tobias? Hvad laver vi? Nej, der sker ikke så meget andet end du stikker en telefon. Vi står faktisk foran sådan en mega flot bygning med sådan en hestevogn op på. Det er faktisk rigtig nok. Kultur. For glæde. Så betyder det den ungarske ambassadør. Ambassadøret. Så det er Storytime med Molle. Ja, og her der har vi sådan en stor bygning.
Faktisk har Malte... Og deroppe, der har vi en copyright af et svensk flag. Hej vloggen. Lige nu er vi ved Brandenburger Tor. Vi er lige gået ned fra den der vilde guldinge, eller jeg kan helt huske, hvad den hed. Den der Ingrid-ting. Ja, Ingrid, det var oppe i, det var faktisk pænt fedt. Så var vi gået over til Brandenburger Tor, det var en dejlig tur. Så tænkte vi, okay, vi skal lige have vores babys barndomsmarkedsisen. Prøv at bare, der er nogle fucking smarties nede i midten. Det er scam, lad være med at gå herover. De snyder dig for alle dine penge. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt det her. Det er ikke sjovt det her. Det er krig det her i Tyskland. Krig. Ser vi det en gang til, ikke? En gang til, så går det galt. En gang. Vi Det her, det smager. Jonas, hvem ligger ellers, som du kender? Hvad? Er der mange, der ligger her, som du kender? Altså... Faktisk min bedste ven, Adolf Hitler, han ligger lige derovre. Så kom med. Han var nemlig også jøde. Er der en sjov historie? Kan du fortælle en sjov historie, Jonas? Ja. Du kan se, den her er ekstra skæv, og det viser, at han var sådan lidt en off-dude, fordi han var lidt anderledes end alle de andre. Han havde sådan nogle sære idéer, som lad os brænde dem vi kender. Han er, du kan se, revnen i væggen betyder hans urenheder, men han var sgu... Men er du sikker på det? Den her, ikke sådan, den her, eller måske den højeste. Hvor han er den højeste? Vi skal finde den højeste. Kom, vi finder den. Det er 100% ham. Jeg tænker faktisk, det er den der er den højeste, fordi her går det også ned. Det er det Hitler. Malte er sikker. Jonas nu inde. Jonas er blevet fint. Jeg er så temmelig sikker på, at det er ham. Det er fandme høj. Det er Adolf. Eller John. Det er høj. Hold den skæv. Ligesom din mor. Jonas, jeg har fundet ham. Jonas. Ja, ham. Du kan se, der er nogle pletter på, fordi at han er blevet skudt på en par gange. Jeg skal forbi. Jonas, vi har fundet ham. Jeg gider ikke se ham. Det er lidt sødt. Han er ikke så bred som nogle af de andre, men... Men det var så storytime med Malte. Ja, det var faktisk meget hyggeligt. Egentlig. Og der kom Jonas. Ja, Jonas, det hilder det. Fordi han er meget høj, og så er han sådan... Hvor klamt. Ej, jeg hedder den person. Du ved ikke, hvad han gjorde under 2. verdenskrig, Inges? Du ved ikke, grunden til, at det her... Det er så sørgeligt, det er på grund af ham, Inges. Jeg synes, det er han er simpelthen... det er kultur. Jeg får det dårligt, når vi tænker på det. Hitler lavede kunst. Ej, du er sådan en dårlig menneske. Det er kunst, det her. Jonas, det er kunst. Jonas. Det er fucking kultur, det her. Jonas er lidt sur. Det var alt fra storytime med Malte. Tur. Altså, skal det være med? Så. I går til at være stille, vi ikke det er lige Jonas. Altså, der står nødudgang på, sådan, bare for at smide modstanderne, ikke? Så folk ikke går derned, fordi jeg... Hvorfor er der en nødudgang? På grund af jøderne rigtig godt kunne lide nødder. Fat det nu. Der er sådan rigtig mange sådan udgange her, ikke? Så hvis der nu lige pludselig kommer til at blive skudt på, så tror jeg ikke, jeg vil løbe den vej. Der er ingen, man kan ikke engang åbne døren. Jonas, åbne døren. Der er et kamera, Jonas. Pas på, Jonas. Jeg tør ikke. Jamen, det skal du. Jeg tør ikke. Jonas, gør det for sikkerne. Ja, jeg gør det. Hvis den her video får 5.022 likes, Inges, så gør jeg det ned, og så kommer jeg på kameraet. Like, share, comment, subscribe, og husk at dele med dine venner, Inges. Altså, det er det, share betyder. Share betyder også timeshare lejlighed. Ja. Og hvis I nu giver videoen 10.000 likes, kan det være, at min mor ikke tænker mig til at være med i de her videoer længere, og jeg rent faktisk får noget Jonas, det skal du ikke sige. Nej. Du skal ikke sige det. Det må jeg ikke. Nej. Cut. Hvad skal der nu? De skal... Den er lige for 5.000 likes. Nu skal roadtrip. Hvis man kigger efter, så kan man se nede i jorden, der er sådan en afmærkning, hvor muren er. Rigtig nice. Ikke at muren har været der, men det er faktisk rimelig sejt. Legoland ligger lige derovre, så jeg tænker, at vi gør i Legoland. Det tror jeg ikke, vi kommer få lov til at gøre, men ja, hvad skal vi nu for? Det ved jeg faktisk ikke.
Men lige om lidt skal vi spise, ved jeg bare. Det er rimelig utroligt. Nej. Vi censurerer den del ud, og så... Så bliver det bare et beep. Ja, det er bare et beep. Det skal du nok ikke til med i filmen. Nej, det kommer ikke med. Undskyld Gladsaxe Kommune. Vi håber, I kan lide os alligevel. Roadtrip! What's up, pimps and players? Lige nu der sidder vi i vores lokale, og det er fredag, den sidste dag, hvor vi er i motherfucking Berlin. Vi skal flyve 16 klokken. Ja, vi skal flyve. Og hold nu edderbadelen drivende fast. Vi skal flyve. Og vi skal også på grillen. Og pølse. Vi skal flyve klokken 16:20. Det rimer. Nej, vi ankommer klokken 16:20. Hvor skal vi så flyve? Vi skal forlade hotellet her om 2 timer. Vi skal forlade værelset her nu. Og vi skal til... ja, vi flyver klokken 15:10. Ja. Bare en Pringles. Hvad? Bare en Pringles, det er lige meget det. Jeg skal bare have min Pringles. Lige præcis. Det er en revanche til Vejle, som købte Pringles for 50 kroner på flyet. Hvor mange købte hun? Hun købte 2 så små Pringles. Vi fik hele den her for måske 2 euro. Hvor meget er det? 14 kroner. Cirka 15 kroner. Ja. Så vi har også været hen og give hende en pakke Pringles. Jeg har ikke det. Et kilo slik over 2 år. Jeg havde 1 kilo slik, det holdt i et år. Er det rigtigt? Ja. Men du har jo godt. Når man er nejer, så lige valger, så kan det Først hashtag roadtrip. Vi er lige landet i, eller vi er ikke lige landet, vi er lige kommet i København. Vi lander lige i grund på den der gate, den der gatevej der. Der er en masse andre mennesker, her. Og så er der også, vi lige landet, det var en dejlig flyvetur, dejlig hyggelig flyvetur. Meget behagelig. Dagen har egentlig meget været lige pakket det sidste sammen. Vi stak sammen lige Bob. Så skulle vi mod København, eller ikke København, mod lufthavnen, hvor vi fik tjekket ind og sådan, og vi skulle igennem security. Det gik pisse godt. Så var ikke nogen, der blev havnet på tolden, så det var fjong. Så var vi ved gaten, eller vi var ikke gaten, vi var i terminalen, der hyggede vi lidt. Så tog vi til gaten, så kom vi på flyet, og så var vi på flyet, nu er vi her. Og jeg er spændt på at komme hjem til os selv og slappe lidt af og hygge lidt og sådan. Ja, alt i alt en dejlig signatur, ikke nogen helt crazy skadninger eller noget. Det har været ganske roligt og udmærket, så 8. B, vloggen out, roadtrip! Hashtag roadtrip.